Jeg blev chokeret. Jeg tænkte over, hvor dårligt det ville være, hvis Danmark lukkede det. Jeg råbte højt hurra, da jeg fik at vide, at døvefilm åbner igen. Det er skønt, fordi det er vigtigt at kunne se døves tegnsprog. Det betyder faktisk meget. Når vi sidder alene en juleaften, ja, så er det kedeligt. Juleaften er en højtid. Det er en særlig aften. Alle andre hygger sig, undtagen os, der skal være alene. Det er ikke okay, så arrangementet betyder meget. Jeg blev slået her. Det var her, jeg blev slået. Jeg stod her, han kom ud af bilen, og så slog han mig i hovedet her, og jeg blødte meget. Jeg stod her, og min søn stod foran mig, og ham skubbede jeg så om bag mig. Nej, det er ikke til mig. I dag der vil jeg lave julegaver til fuglene. Jeg vil gerne lave 2 foderbrætter. Se lige der. Æbe, ba, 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 sov. Hun sover. Sov, sov.